Jeg forsker i arbejds- og ansættelsesret. Det er ret og pligt for parterne på arbejdsmarkedet. Det vil sige samarbejde mellem arbejdstager og arbejdsgiver, og også mellem de faglige organisationer. Mit forskningsprojekt har været omkring loyalitet, som handler om pligt til at opføre sig lojalt over for hinanden. Du har arbejdstagernes interesse i gode og ordentlige arbejdsvilkår. Du har virksomhedernes interesse i at kunne producere effektivt og konkurrencedygtigt. Og du har hele Danmarks interesse i at have ro arbejdsmarkedet. Og midt i det kommer arbejdsretten jo og navigerer og finder balancen mellem, hvor skal, hvor, skal, hvor skal linjen gå mellem hensynet til den ene og til den anden interesse. Det, der motiverer mig, det er jo for det første at have et job, der giver mening. Og jeg synes, det giver rigtig god mening at være med til at skabe klarhed, orden og sammenhæng inden for et felt, hvor der er så store kræfter på spil, som der er på arbejdsmarkedet. Det fedeste det er jo, at man får løn for at tænke og skrive og læse. Og øh, det produkt man kommer med, at det gør en forskel øh, både for helt almindelige mennesker, men også for øh, vores øh, virksomheder øh, og sådan i det helt øh, overordnet perspektiv også for Danmark og for velfærdsstaten. Jeg håber at min forskning øh, bidrager med at øh, gøre en lille forskel ude på den enkelte arbejdsplads, så man øh, får lidt mere ro på og får lidt færre konflikter omkring loyalitet. Så på den lange bane håber jeg, jo, at vi kan skabe et forskningsmiljø her på universitetet, fordi vi har så meget at bidrage med fra vores danske arbejdsmarkedsmodel. Vi er jo angiveligt en af de mest lykkelige folk i verden, og en af faktorerne i det er, at vi har et rigtig godt arbejdsmarked, og relationen mellem arbejdstager og arbejdsgiver er så let, og det kan vi jo godt være med til at bidrage med også internationalt. Og så, så synes jeg også, at vi kan stadigvæk blive ved med at arbejde med at opretholde og videreudvikle vores danske model, så den bliver ved med at være en passende model, også den vej, som samfundet udvikler sig.